Her ser vi Camilla. Camilla er 17 år gammel og går på Bornholms Gymnasium. Til daglig har Camilla et overforbrug af mad fra krypten. Det der har konsekvenser. Camilla har nemlig ingen venner tilbage, efter hun har penge, som hun ikke har. Hej, jeg har altså glemt at tage penge med igen. Kan du lige sende mig nogle? Kan jeg lige låne nogle penge af dig? Jeg lover, det bliver sidste gang. Tak. Det bliver 10 kroner. Fedt, så har jeg stadig 7 kroner tilbage. Mm. 7 kroner? Ja. Det er fint. På trods af SU-lån har Camilla endnu ikke fundet en løsning på sit overforbrug. Er det fint? Det er hun selv meget ked af, men hun kan snart ikke se flere udveje. Har du mistet mange venner på det her? Ja, det må jeg ikke indrømme. Jeg har kun få venner tilbage, og dem, som jeg har, de er sådan ved at være lidt trætte af mit forbrug, kan jeg godt mærke på dem. Giver du penge tilbage, efter du har lånt dem? Ja, det synes jeg. Ikke. Nej, det gør jeg faktisk ikke rigtigt, nej. Betragter du det som at stjæle? Nej. Nej, det nej. De får jo penge tilbage på et tidspunkt. Hvor mange penge skylder du? Det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Ikke så mange. Hvornår begyndte du på det her? For 2 år siden, da jeg startede på gymnasiet, så mistede jeg mine forældre. De kørte væk fra mig, de tog ligesom afsted. Og jeg ved ikke engang, hvor de tog hen. Men så siden da, så har jeg ligesom bare søgt tryghed i maden. For jeg har ikke rigtig sådan haft nogen ellers.